Hej og velkommen til den her video. I dag bliver en dag med sundhedsplejerske og møde med præst. Godmorgen. Jeg går her med morgenmaden. Min lillebror lige sidder ind ad døren, fordi jeg skal til sundhedsplejerske med hele. Han er der så i. Der er jeg med to timer, min mor er ude. God turen her. Og så skal jeg køre Hale i skole. Vente. 20 minutter. Så kan hun hente hende igen. Og hun til sundhedsplejerske. De plejer umiddelbart ikke at forældre med her i første klasse. På hele skolen. Men det har jeg et ønske om at deltage, fordi at Hale, hun jeg har døjet lidt med øjnene og med ørerne. Og også fordi, at som jeg oprindeligt havde skrevet, er hun jo mega skyggebarn på grund af her vores liv, Zoe. Og så på grund af det dødsfald, der skete i lørdags. Så jeg stiller til, at jeg kører hjem, så kører min lillebror hjem. Og så kører vi, så jeg ned og henter hele lige så langt fri fra skole, som i det sekund, fri fra skole. Fordi 3 kvarter efter skal jeg stå op på min lillebrors adresse, hvor resten kommer. Vi keder os ikke. Det vil være sådan at sige. Og det måske. Og Frederik hele vejen, så var skal igen. Fordi jeg skal have et trampolin. Ja, det er crazy liv, vi lever. Men ja, nok vil gerne indrømme. Jeg har sådan noget om aftenen. Og så er ret tungt. Men ja. Så det er simpelthen dagen i dag. Så nu får I lov til at komme med, men til gengæld skinner solen, i hvert fald lige nu. Jeg sidder nu ude foran hele skole. Hun er afleveret, og her lige om 20 minutter, så skal jeg hen igen, fordi jeg skal op til sundhedsplejerske. Det er jo mit valg, men jeg synes, at det er vigtigt, at jeg også deltager og viser Hale, at hun er vigtig. For det er hun, og det er du, Hale. Du er den vigtigste i mit liv, sammen med Zoe. Så ja, nu vender vi der og skal hjem. Og her sammen med Zoe. Og så kører dagen. Så har Hale været skole i 25 minutter. Nu vil jeg gerne have hende, så hun kan komme til sundhedsplejerske. Så skal du ind med den der dør der. Ja. Så er det dem, der har musik. Kan du gå ud af døren? Hvor var du god til at være til sundhedsplejerske? Du var god til det, skal. Var det okay? Ja. Okay. Så følger jeg dig ind i skolen, og så skal jeg køre, så kommer jeg hente dig, når du er fri på skole. Aftale? Vi er lige smuttet på Rostov, hvor vi lige skal blandt andet købe nogle perler til den perleplade, vi laver til mormor. Og vi skal bytte et armbånd, Hale fik. Ikke? Ja. Ja, det gør vi lige. Har vi fået de ting, vi skulle? Ja og nej. Der manglede vi. Kig jer. Og der kan vi ikke købe. De er nøje. Nå, det er nøje. Okay, jeg synes, vi fik købt en del. Ja. Og vi har købt nogle fine kreative ting, som vi også kan lave til mormor, selvom du siger nej. Men så kan Hale gøre det, ikke? Ja. Ja. Så nu skal vi hurtigt i Biltema og bytte noget. Ja. Er du med på det? Ja. Sender vi Hale? Ja. Vi har lige været i Biltema, og vi har købt en til dem her til bilen, så vi er klar til ferien. Og nu Frederik og Zoe vil prøve at... Jamen, du må prøve. Det er svært at redigere. Jeg ikke. Nej, men det er svært at redigere. Og så skal vi have hende. Jeg kan ikke, men jeg kan ikke kigge. Nej, du må prøve det frem. Det er sådan, du lærer ting. Jamen, jeg er ikke vagt her, hvor jeg går. Jeg ved ikke. Jo. Du må prøve det frem, yes. Så ja, vi skulle købe noget fiskesnor også til noget fiskeline til at ringe noget kræer op noget småmor, ikke også? Ja, du må prøve det frem. Ja. Så Hale, så skal du til trampolinas. Er I klar, I to? Jo. Jeg har hentet din taske. Okay. Okay. Okay.
Så er vi kommet hjem fra trampolin. Der kører flyvemaskiner der. Jeg har lige lavet verdens hurtigste aftensmad. Pigerne har fået 2 toast hver og et her læppe. Så har jeg lige grebet Coco her, fordi hun er ikke blevet luftet. Fordi vi var jo hjemme hos min lillebror. Vi nåede ikke at lufte hende inden. Og så laver jeg toast til mig selv bagefter noget andet. Det finder jeg ud af. Men her da jeg kom hjem nu her fra trampolin, hey, det lille trampolin, der lå den smukkeste blomsterbuket i lilla i nuancer. Så det er jo nogen, der kender mig. Helt perfekt. Men ja. Vi har bestemt salmerne til min mors begravelse. Jeg er jo gammel kristen spejder og har sunget rigtig mange salmer igennem hele min barndom, og der er rigtig mange salmer, jeg har utrolig stort følelses, hedder sådan noget, har jeg følt over for. Fordi mange af dem er min yndlingssang, og nogle har jeg rent. Blandt andet har jeg valgt, at vi skal synge min yndlingssang, som er Du som har tændt millioner af stjerner. Den skal vi høre, eller den skal vi synge til min mors begravelse. Og så skal vi synge Lutitte til hinanden. Og op alt den ting, som Gud har gjort. Det er de 3 salmer, jeg har valgt. Og så havde jeg egentlig håbet på, at min gode veninde, som er gospelsangerinde, kunne komme og synge i kirken. Ja, hun desværre kunne på arbejde. Sådan lidt. Det skal der plads til. Fordi at min mor elsker også gospel. Hun er min gamle gospel-lærer. Så jeg har også gospel. Og min mor elsker også gospel, så vi planlægger lidt, at vi gerne vil have, der skal synges Amazing Grace. Og det kan jo så desværre ikke blive min veninde, der synger det, men det er okay. Det bliver så kirkesangeren, der synger Amazing Grace. Så det bliver de sange, der skal synges. Salmer, der skal synges. Virkelig mærkeligt. Jeg lavede sådan en playliste. Vi har bare UC Musik. Så har de lavet sådan en playliste med de her 4 sange primært. De 3 af dem, og vi har hørt dem i bilen hjem, fordi jeg gerne vil have pigerne bliver fortrolige med de her salmer. Eventuelt, især Haley vil måske eventuelt kunne synge om det på nogle af dem. Men Haley, skønne lille Haley, den lille personlighed født med så mange følelser. Hun bliver rigtig ked af det, når vi hører de her salmer. Jeg kommer til at tænke på mormor, og så jeg synes, at det gør jeg også. Det er enormt følelsesladet og mærkeligt, at min mor ikke er længere. Og nu har vi siddet og snakket med præsten omkring min mor og fortalt alle de ting, vi synes, der er vigtigt, der bliver fortalt. Men jeg kan godt se det i bund og grund. Kommer vi faktisk ikke rigtig til at blive nogen i kirken. Det gør ondt. Men på den anden side, jeg tror faktisk ikke, min mor ville have haft så meget imod ikke at være så mange i kirken, fordi hun jo de sidste mange år egentlig har indsnævret sin venskabskreds rigtig, rigtig meget. Og bekendtskabskreds. Men jeg er jo stik modsat, jeg er jo typen, der gerne vil have dig en million mennesker i kirken. Den der jeg ikke har længere. Så det er svært. Og jeg har også siddet og prøvet at tænke på, om der er nogle af mine veninder eller venner, jeg kan spørge om, har lyst til at deltage for ligesom at respektere eller vise respekt over for mig og mine børn. Ja. Jeg tror, de ville sikkert gøre det, hvis jeg spurgte, men jeg ved simpelthen ikke, hvem jeg skal spørge. Min ene veninde kommer, og hun hjælper mig med søvn her, og det er jeg så glad for, og jeg vil også rigtig gerne have dig. Jeg vil gerne finde en, jeg eventuelt kan bede om at tage billeder. Fordi jeg ved, at jeg rigtig gerne vil have billeder fra min mors begravelse, men jeg ved også, at jeg nok ikke selv er i stand til at tage super mange billeder. Både med, når jeg har pigerne og mine egne følelser. Så ja, men nu går vi lige med hende her, for pigerne i bad. Så skal de i seng, og så skal jeg også
gjort en masse ting. Ja, velkommen til det crazy liv i familien Witt. Jeg købte dem her i Panduro i dag. Med noget glasmaling. Der var et par få andre, men det var en bi og noget. Bi? Ja, men jeg tænkte, de her de kunne hænge ud på vores mormors krav, så man kunne sætte en snor i. Så kunne de komme op og hænge. Min veninde med vores nabo, hun har givet mig sådan en stor anden her. Så jeg vil lave en rumbuffer. Og ja, den her, den kan lyse i mørke, så når man så den er tør, så lyser den i mørke. Desværre er der ikke hvid, så det kan også godt være, at du skal bruge sky, den der til skyen. Hvorfor? Nå, ja. Ja, jeg har ikke nogen hvid, desværre. Jeg tænkte egentlig, der var flere farver i den her. Men ja, det gør ikke noget. Vi har de her farver, det er så fint. Så Nej, jeg skal ikke bruge. Men du skal ikke løfte op. Ups. Nej, jeg tager man det så væk. Det bliver altså virkelig flot, det der. Nej, jeg bruger hvert, jeg har hvert kage og kage. Jamen, det er du også. Og Haley er mega kreativ. Jeg har købt princippet 3 til Haley og 3 til Zoe. Så 6 i alt. 6 i alt. Jeg skal bruge en blå bag. Den bliver altså virkelig flot, den der. Jeg bruger hvert, jeg har hvert kage og kage. Det var lidt ærgerligt, der ikke var en lille. Ja. Okay, jeg har givet hukket. Prøv at se, det her jeg har lavet indtil videre, og så er jeg i gang med at lave en sommerfugl. Yes, jeg tænker, at sommerfuglen vil jeg give mormor, så måske kan jeg gemme det. Jeg ved det ikke. Mm. Vi laver ting til mormor, ikke? Vi laver sådan der perleplade. Jeg skal lave flere ting til mormor. Ja, og flere perleplader og tegninger. Tror du lige selv? Og sten, vi kan lægge på hendes gravsten, ikke? Ja. Vi har allerede lavet 2 Mariehønne, det har mor lavet. Og så har hun lavet sådan en, hvor der, en grøn en, hvor der står, vi elsker dig. Mm. Og så står der på den, så har hun lavet sådan en regnbue lige der, hvor en kæmpe regnbue, den jeg lige Zoe har med. Hjulpet mig. Jeg kunne også godt tænke mig jeres hjælp med at få fyldt skyen ud. Det er alt det, der skal være hvidt. Og så står der, vi elsker dig. Jeg kan være mere, jeg kan jeg kan have for. Okay. For. Mm. Det er et godt spørgsmål. Det kan jeg bare gerne ikke. Jeg vil sige tak, fordi I så med i går. Jeg kan ikke huske, hvor meget I filmede. Men nu er det altså blevet en ny dag. Og tak, fordi I så med. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Husk nu, du er god nok, som du er. Peace.